Hej, det her det er ugeopgave 10, organiske forbindelser. Og her der vil jeg gennemgå opgave 8, alkaner, smelte- og kogepunkter. Det som vi ser her, det er et skema over alkaners kogepunkter og smeltepunkter i forhold til hvor mange carbonatomer der er i kæden, som så er hen ad x-aksen, og temperaturen her er på y-aksen. Så de alkaner, der ved stuetemperatur er gasser, det kan vi se her, fordi stuetemperatur det er den stiplede linje, der går lige her. Når man kan se antal C-atomer her, vi har 1, 2, 3, 4, og nummer 5 kommer her over stuetemperatur, så det vil sige de 4 mindste alkaner, også kaldet metan, etan, propan og butan, de er simpelthen gasser ved stuetemperatur. Så går jeg videre til hvilke alkaner der er væsker ved stuetemperatur, og der kan vi se her, det handler om smeltepunktet, fordi når ting smelter, så bliver de som sagt til væske, og der kan vi se, at den ligger væsentligt lavere. Så det vil sige, at vi kan tælle op her i forhold til antal carbonatomer i kæden helt op til 16, som ligger lige under. Så det vil sige, at de 16 mindste, kan man sige, alkaner, de er simpelthen væsker ved stuetemperatur. Og i forhold til de alkaner, som så er faste ved stuetemperatur, der kan man sige, det er jo så dem, der er over smeltepunktet i forhold til stuetemperatur. Så det vil sige fra 17 op til de 22, der er i alt. Fra 17 til 22 carbonatomer i kæden, det er dem, som er faste ved stuetemperatur.